Jeg venter lige lidt på dig. Ja. Hvad er det med dig? Ja. Ja, hun sidder her. Jeg kommer om 30 minutter. Nej, jeg er ikke. Du skal se glad. Det er sådan lidt ordentligt, der er egentlig gang. Du får lidt. Alle skal tjekkes, og alle skal løftes, og alle skal gøres noget. Det er der ikke en eneste, der er på en. Det har jeg ikke. Jeg tager den her. Jeg tager den her.